Forretningsmodellen i Freetrail er skruet sammen, så det giver fordele for alle parter. Freetrail leverer trailere til samarbejdspartnere som IKEA, Sealand og Bilka. Butikkerne stiller trailer gratis til rådighed for deres kunder og får på den måde goodwill og unik eksponering via trailerne i gadebilledet. Man behøver ikke være kunde i butikkerne for at benytte trailerne. De kan bruges til alle private formål. På den måde skaber Freetrail fordele for alle parter. Freetrail, keep sharing.